Color Kompagniet er eksperter i industrilakering, og vi er lige nu på udkig efter nye medarbejdere til vores forskellige afdelinger. Vi bygger på tillid til vores produkt, vores faglighed og vores medarbejdere. Hos Color Kompagniet skaber vi rum til livet med hjerte og godt humør. Der er afdelingsleder ude i 3D, frontspredt-afdelingen. Vi løfter sammen flok, men vi mangler en mand. Hvis vi kunne få nogen, der kunne tænke sig at lære håndsprøjte, eller nogen, der har håndsprøjte, så kunne det bare være guld værd. Anders har været her i mange år, og han udfører et helt unikt stykke håndværk. Jeg er i gang med lederuddannelse. Det er noget, kollegaerne hjælper mig med. Jeg synes, det er super vigtigt at videreuddanne sig. Det er i hvert fald noget, jeg sætter stor pris på. Hos os er vi engagerede i det, vi laver. Vi har et positivt mindset og ser muligheder i den enkelte medarbejder. Vi ved, at smil smitter, og hos os er det vigtigt med godt humør, også i en travl hverdag. Vi passer på hinanden og går op i at fastholde og dygtiggøre dig som medarbejder. Jeg har været her knap 11 år, så det må være en betydning, men jeg godt kan lide at være her. Kunne du også tænke dig at være en del af Color Kompagniet, så læs mere på vores hjemmeside, colorkompagniet.dk. Det gode arbejdsmiljø skaber vi sammen, og vi fejrer vores succeser.